Hej, jeg hedder Lars Jensen, 23 år, kommer fra Skive, arbejder på Esbjerg Molding i Storholm på en pladsfabrik. Har halvandet år tilbage på pladsbeværelsen. Ja, hej, jeg hedder Mikkel Kulla. Jeg er 19 år gammel, og jeg arbejder på en lille fabrik i Vedbæk, der hedder Totas Plastik. Og om halvandet år, så bliver jeg plastmager. Hej, jeg hedder Michael Hansen. Jeg er 20 år gammel og arbejder på Angiotech i Stenløse. Om halvandet år, så er jeg plastmager. Og vi går på den jyske håndværkerskole, der hedder Sten. Der. Yes. Hej, mit navn er Claus Grusomme, og jeg er lærer her på den jyske håndværkerskole. Eleverne kalder mig for Fehår. En plastmager, siger du? Ja, det må være. Det er en, som der laver indkøring af forme og optimerer processen, og som fejlfinder og retter de ting, der måtte være galt. Udover det, så er det kun at drikke kaffe, vin og brød. Her er en sprøjtemaskine. Her er en trakt, hvor vi bliver plastpiller ned i. Kommer igennem, bliver varmet op til en høj temperatur. Her. Og bliver sprøjtet ud i denne form. Og så kommer der emner ud. Her har vi en ekstruder. Så kommer plastpillerne ned i trakten. Det bliver ført frem ned i cylinderen af høj varme og tryk. Det bliver ført frem til vores værktøj, som vi har her, hvor det bliver formet til et rør. Det rør kommer vi så ind i vores vakuumkar, som sørger for at nedkøle vores emne og sørger for at få trukket røret ud i dens dimension. Det kommer ud her, kommer over i det, vi kalder aftræksbånd. Aftræksbåndet er den, der bestemmer hastigheden på, hvor hurtigt du vil køre, og som kan være med til at lave dimensionen på røret, jo afhængig af, om det skal være stort eller småt. Det er afhængig af, om du kører hurtigt eller langsomt. Så kommer du over til vores sav. Der findes mange former. Det kan være en stav, det kan også bare være et almindeligt barberblad til meget, meget små slanger. Eller det kan være en helt tredje ting. Og her har vi et emne. Pik af Gud. Kør videre. Her har vi en termoformmaskine. Vi har en form, og vi har en plade. Pladen skal ind og spændes ind i den her ramme. Og når din plade så er blevet blødgjort, kører du din form op igennem. Og så har du et emne. Hej, nu er vi i glasfiberværkstedet. Det her, det er glas. Det er masser af små glasfibertråde. Og ved du hvad, Michael, jeg har snydt ind. Surprise! Tillykke med fødselsdagen, Michael! Hej, jeg hedder Konrad, og jeg er studievejleder her på DJH. I tænker nok lidt over mit skæg, men det er fordi, jeg har lige siddet i fængsel nede i Afrika. Men den historie kan I altid få på et senere tidspunkt i en af mine samfundsfagstimer. Jeg har fået til opgave at fortælle om uddannelsen. Uddannelsen tager 4 år, og der skal man være her på skolen, og man skal i praktik på en læreplads. I plastmageruddannelsen, der får du løn, så du er fri for at skulle tænke på SU. Vi har nogle fantastiske værelser. Velkommen til mit værelse. Skal vi vise rundt? Kom, han lugter næsten ikke. Sådan her. Vi har vores eget bad, den virker. Dejligt badeværelse. Sådan nogenlunde. Og skal vi ud. Puha, Michael, kom her. Det er ikke frækt, det der. Kom her, bedre skal jeg få. Det har vi vores dejlige entré til at placere vores sofa der. Men der har vi så selve opholdsrum. Dejligt pænt.
mulighed for at skrive vores lektier på vores fantastiske bog. Og vi kan sove, og vi kan slappe af, når det minder om det sejlerstol. Og det er sådan, det der er fantastisk med DJH's dejlige værelser. Vi har en café, hvor vi kan spille pool. Eller billard. Eller vi kan nyde en øl i fred og ro. Og vi får noget super lækkert mad. Velkommen. Det her, det er mediateket. Her har alle eleverne mulighed for at lave deres hjemmearbejde på computer. Og det er der nogen, der kan bruge af. Der er så også andre, der vil lave deres hjemmearbejde op på værelser, hvor de har deres egen computer. Men vi er i hvert fald glade for, at det står til rådighed. Her har vi så en masse læsestof, som eleverne de jo så frit kan benytte sig af. Men de skal huske at lægge det tilbage på plads. Vi har også noget fra udlandet. Du har mulighed for at arbejde i værkstedet eller i klassen efter din skoletid. Og der er absolut ingen teorier på skolen. Giv mig din telefon, Lars! Jeg sidder lige og skriver! Du har sikkert arbejde, fordi der er mange plasmaer. Din løn er ca. 25.000 før skat. Du har mulighed for at videreuddanne dig som produktionsteknolog eller ingeniør. Der er stor udvalg af kurser inden for den branche. Nej, du skal løfte. Nej, Michael, du skal løfte op i hånden. Ikke den, men du skal løfte kameraet op i hånden. Og så skal du filme på mig. Hvad siger du, Mikkel? Skal du se min pik? Hvad? Skal du se min pik? Skal du se min pik? Ja, slå det fra siden. Kom her! Skal jeg give dig min pik? Pik er god! Og der er absolut ingen teorier, Michael. Jeg er i fokus. Hvornår optager du? Ja, ikke sådan der. Okay, vi starter for. Skal lige det, hva'? Du se, normalt lige. Det skal du så lave om til noget. Ligesom en form, der går op. Det er dårligt, det op. Og så kan man køre sit form. Boller fra Kobær. Ej, brunekage i tætten. Hej, jeg hedder Konrad. Og jeg er... Hvad fanden var det, jeg var? Du er sikkert arbejde på grund af fordi der er stor mulighed for... Ja. Det er jo optaget.